ved godt Jesus, ikke også? Du har haft en pisse stor pæk. Hvorfor det? Er det her, vi ønsker på jorden, ikke? Jeg kunne lige blinde mennesker, der er syn tilbage og sådan nogle ting. Nej, fordi prøv at tænke dig, hvis du kunne gøre alt i verden. Ja. Hvis du kunne gøre lige, hvad du har lyst til. Hvad er det alle mænd, de går og drømmer om? Now for a break. Give verdensfred og sådan noget til folk og sådan noget. Forkert. Det er jo at gøre sin pik større. Ja, det må jeg sgu nok sige. Den kommer før verdensfred, det gør den. Den kommer lidt før verdensfred, og det er ikke meget, men det er nok. Det er lige præcis. Skål. Skål igen. Ja, skål. Skal den her. Jeg er godt nok træt derinde. Og, ja, altså nu har vi jo siddet herinde i, jeg ved ikke 3 dage nu eller Ja, jeg tror vi er oppe omkring de gode 75 timer. Der er i hvert fald ikke mere end kvadratmeter herinde. Det er helt sikkert. Skål. Skål igen, ja. Skal vi lige have den her til mikrofonen her engang? Ja, den er god. Ja, det skal også være. Skål igen, skål. Fuck kristendom. Ja. Og nu vil jeg gerne have haft skål, men det kan jeg ikke. Den er tom, den her. Jeg synes, vi skal sige tak for i aften, Martin. Og så vil jeg sige, at vi ses næste uge i Hvad er det værd? Det er ikke en skid værd. Det er sgu da ikke en skid. Nå, men lad os skrive. Yes. Hej hej. Sig hej hej, Martin. Skål. Sig hej hej. Sig hej hej. Hej, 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 hej.